Fortnite-våben, I har 100 kroner hver, og vi starter med en lilla heavy sniper. En heavy sniper er min yndlingssniper, så jeg tror, jeg lige starter ud med 15 kroner. Det bedste våben i spillet følger mig, så 20 kroner. 25. 30. Den tager du. Den tager jeg. Næste våben, gutter, det består af to. Det er double pump. Okay, den skal jeg have. Jeg siger 40. Der vil jeg jo gerne lige stille et spørgsmål. Er det, hvor man kan skifte mellem dem hurtigt, eller ej? Det er det. Det er det? Ja. Okay. Jeg byder 45. 45? Byder du over? Nej, det gør jeg ikke. Du skal ikke have double pump. Ej, jeg synes bare, det er 50 kroner, og jeg har så mange pladser tilbage. Ved du hvad? Du får den. Double pump til dig. Den næste, gutter, det er en grøn AR. Ja, okay. 10 kroner. Den gør sit job. Den får du bare. Ja. Det næste, jeg har at byde på, gutter, det er en slurp juice. 5 kroner. 10 kroner. 10 kroner, sagde han. Ja, den får du. Ja tak. Slurp juice, det har reddet mig en masse gange, så den tager vi. Jeg kan lide det, men nu skal han altså også komme med nogle legendary eller mythic. Det gør jeg desværre ikke. Jeg kommer med en blå tactical. Nej, det er simpelthen løgn. Hvad vil du sige? Så siger jeg 5 kroner. Så får du den til 5 kroner. Fedt. Nu kommer vi til gengæld til noget, der er lidt bedre. Vi kommer til en lilla skar. Ja tak. Og der her så siger jeg straight 20 kroner. 25 kroner. Og hvor meget har du tilbage? Du har 25 kroner tilbage. 30 kroner. Du får den. Men der kommer lidt mere healing på bordet nu. Vi har 6 mini shields. 5 kroner. Ej, jeg tror du har noget godt til sidst, så hvor er det? Stik du den. Okay, så tager jeg den. Så kommer vi til en af mine personlige favoritter. Det er en grøn SMG. Nej, jeg skulle bare have købt de double pumps. Jeg siger 5 kroner. Jeg siger, den får du. Men har du flere tilbage? Ja, Ja. tilbage. Ej, så vil jeg ikke have den. Nej, prøv at fange. Du har budt 5 kroner. Har du ikke kun 10? Jo, vi har 4 hver. Fuck. Ej, jeg troede, det var den sidste. Danske, du får en grøn autosniper som det sidste. Det er fedt, jeg ikke brugte mine sidste 40 kroner på en autosniper i grøn. Ja, men det må I skrive, hvem der vinder. Det må være mig.